vandretræ. Så gør det. Ser det ikke ud som om det er blevet vinter derfor? Ja. Hvad? Er det fordi der er så meget sne? Ja. Ja, der er vokset. Ja, der er vokset og træet er vokset. Træer. Prøv at gå op. Jeg kan altså ikke. Det er det for mig, det går også Så hop ned. Ja, så hop ned. Se det, hvor dybt det er. Ja, det er meget dybt. Nu kan du komme op igen. Jeg kan nok. Nej, du sidder fast. Det var ærgerligt. Men det er kun den her, der... Så må du stå herude, så det bliver tøvejr. Okay. Farvel, hej. Så er helt stille. Prøv at se, at du kan komme fri. Godt komme fri med det for den anden fod. Den anden side. Nej, det kan du godt, kan jeg se. Så gå ud med dig.